Jeg går hysterisk meget op i at optimere alt i mit liv. Når det kommer til min træning og sundhed, så nørder jeg uden omtanke alt fra vejrtrækning til kost, træningsteknikker, bizart udstyr. Uanset hvad det er, så har jeg givetvis været ind over. Jeg har dog lige så stille og roligt opdaget, at det alt sammen faktisk er spildt arbejde, hvis ikke jeg får en god nats søvn. Søvn er den ultimative mirakelpille. Den gør dig smukkere, gladere, klogere, sundere, stærkere, slankere, mere effektiv og generelt bare dygtigere, uanset hvem du er og hvad du end måtte lave. Videnskaben om, hvor fantastisk søvn er, den er vild og direkte overvældende. Der er forsket utrolig meget i søvn og om, hvor vigtig den er for næsten alt i vores liv. Jeg vidste det bare ikke. Jeg troede, jeg vidste en masse om søvn, men det gjorde jeg ikke. Og der er stadig rigtig mange ting, jeg overhovedet ikke forstår, når det kommer til søvn. I de næste 4 programmer, der vil jeg, sammen med nogle af de dygtigste eksperter, forsøge at blive klogere på, hvorfor søvnepidemien, for sådan en findes, er blevet så stort et problem i hele vores del af verden, samt komme med nogle bud på, hvad vi kan gøre ved det, og hvordan du kan komme til at sove bedre. Mit navn er Peter Falktoft, og det her er Dybt Godnat.